I'm good day. The only fucking internet. Welcome to it is from my guy UA and Alfred som nu er hans rigtige navns far. Ja, jeg ved godt, jeg skændede. Jeg havde lavet en fandme kraftspil. Derfor er jeg sådan en syg nu. Det er fint, fordi det er godt så dog, om vi ikke snakker om min uddøren. Den gang, da jeg fandt ud af, min kone skulle have børn. Jamen, det må jeg være med i skolen. Den gang, da jeg fandt ud af, så havde jeg jo fået frem med, at det ville blive en mus. Men så... Nå, det her, det er jo en røgbier. Ja. Men så lad os lide, det var en direkte til mig. Nå, men jeg kan sgu da godt overfælde om lidt og give lidt bukserum og alt sådan noget. Så lad det komme. Så da han blev 8 år. Lige det tidspunkt, da jeg var lige nu, skulle gøre en ting. Så opdagede han det der hed. YouTube. Og det fik ham så det fik ham så han bare gør sådan han kan se en til ham og mindre og det er sgu det det er så faktisk sjovt ja, og det fik ham ret gønne og han var ikke min søn længere så gør han Så fik han det der YouTube. Men han har altid været der. Og det var min. Måske har man nogle gange hørt den stemme, men ikke noget andet. Men det er bare fordi, jeg har været lidt bedst, fordi det synes jeg, han er der. Men det er nærmest som om, at det bare er den jubilæben, der prøver at tale med en åndssvær stemme, men det er sgu mig. Det er sgu mig, der er hans far. Åh. Og tænker jeg sikkert, at vi skal lide en tissemand på en kanner. Det er fandme frugt. Jeg synes det er overhovedet ikke. Jeg kunne fandme tage at være lidt mere til stede. Og tage at være en del af familien. Den var stille det her. Internet! Jeg kan bare sidde og se på alt det. Det porno og alt det. Jeg ved ikke, hvad jeg giver mig her på det. Det kunne bare alt. Jeg skulle også hellere tage og score nogle damer, i stedet for bare at skrive om det. Jeg bliver fuldstændig bleg i fjæs ud af det. Desværre har jeg også fortællet ham med. Hvis I så den der video, hvor han siger, du har boet ude i min mikrobrødskør. Ja, det er sgu da ikke engang. Det skulle være fuldstændig løgn, mand. Han plagede mig om. Far. Jeg har ikke nok til at spille til Frederiksberg! Nej, jeg er nemlig bag! Så... Og så kommer en svært til. Og selvom jeg hellere vil bo der, over i Husum. Ja. Og så går han bare rundt og siger, jeg har boet mig for en større øde med liv. Du har jo været en dumme svin. Ja. Jeg tænkte bare, at jeg ville overtage hans knæ. Og desværre. Jeg tror sgu desværre, at han kommer hjem. Jeg tror desværre, han kommer hjem her nu, så. Vi ses senere. Det var lige hyggeligt at snakke med en sådan en.
Det er heller ikke okay bare at filme. Men man skal bare sætte det i noget, hvor man bare snakker om nogle af en bil, hvor man er fandme så. Men ja, det var bare to. Hej. Hvordan fuck stopper man det her? Nå, man skal nok trykke på stop. Der lærte jeg noget nyt. Okay. Hej.